Mundtlig aflevering i Kemi C, modul 2, ionforbindelser. Godt så. Hvordan er magnesiumatomer opbygget? Da magnesium er det 12. grundstof, kan man godt regne med, at der er 12 protoner i. Der er også 12 neutroner og 12 elektroner. Forklar, hvorledes magnesiumionen dannes, samt hvorfor ladningen er +2. Da magnesium også forsøger, ligesom alle andre grundstoffer, at følge oktetreglen, ædelgasreglen, afgiver den 2 elektroner. De +2 ser jeg som, at magnesium har 2 elektroner i overskud, som den kan dele med andre. Hvad forsøger pilene på billedet over reaktionspilen at vise? Pilene viser, at de overskydende elektroner binder sig til 2 kloridatomer. Da de er fra den 7. hovedgruppe og mangler en elektron for at opfylde oktetreglen. Hvorfor er det nødvendigt med 2 kloridatomer? Fordi at magnesium har 2 elektroner i overskud, og klorid kun mangler 1 for at opfylde oktetreglen. Hvordan ser formlen for magnesiumklorid ud? Og jeg har skrevet følgende. Tak.